Jamen hvad så YouTuber, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal kigge lidt på scorestreaksene i Black Ops 3. Fordi jeg elsker scorestreaks i Call of Duty, det er virkelig noget af det, som gør spillet meget sjovere. Så i dag, der tænker jeg, jeg vil vise jer tre forskellige kombinationer af scorestreaks, som jeg godt kan lide. Fordi der er jo hele 18 scorestreaks i spillet, og man kan jo kun spille med 3 af gangen, så det kan være rigtig svært at vælge, og derfor der vil jeg i denne video komme med nogle gode forslag til jer. Jeg har 3 forskellige kombinationer, jeg gerne vil vise jer, og der vil både være noget for de lidt bedre spillere, men også for de lidt dårligere selvfølgelig. Det første setup kan vel ikke være nogen overraskelse for nogen, det er selvfølgelig UAV, counter UAV og hater. Hater den fungerer ligesom VSAT, hvis du ikke skulle vide det. Så det her setup, det er altså et såkaldt non-lethal setup, fordi dine streaks ikke vil give dig nogen kills, men derfor er de vanvittigt gode alligevel. Det her setup, det er klart det bedste, hvis du vil gå efter høje gunstreaks og nuclears og så videre, fordi din UAV og især din hater sørger for, at du kan se, hvor modstanderne er, så du nemmere kan dræbe dem, imens din counter UAV sørger for, at din fjender ikke ved, hvor du er. Det er en meget dødbringende kombination, kan jeg godt love jer for. Det næste setup, det er en UAV, Hellstorm og en Talon. Hvis jeg ikke husker helt galt, så kan man faktisk spille med det her setup allerede i level 1. I hvert fald er det ret tidligt, man kan begynde at bruge det. Og det er helt vildt godt faktisk, det her setup. Hvis man ikke kan lide Hellstorm, så kan du selvfølgelig skifte den ud med et eller andet. Men jeg kan faktisk godt lide den, på trods af, at den har fået lidt kritik, efter den blev nerfed her, efter betaen. Men ja, det her setup, det er med forholdsvis lave streaks, der er lige den her Talon, eller hvordan den nu skal udtales, som er en mellemhøj streak, men ellers så kan de her streaks faktisk fås et par gange i løbet af en kamp, og de vil give dig rigtig mange kills. I kan også se på kanalen i gameplays, jeg har lagt op indtil videre, at jeg har brugt det her setup rigtig meget. Jeg kan virkelig godt lide det, fordi streaksene ikke er alt for høje, men stadigvæk er de rigtig, rigtig, rigtig gode. Det sidste setup er til de lidt bedre spillere, kan man sige, og det er beregnet til at få mange kills. For eksempel 100 plus gameplays og så videre. Det er altså hater, raps og mothership. Det er egentlig ikke så meget at forklare. De her streaks vil give dig ekstremt mange kills. Og man kan jo selvfølgelig skifte hater ud med en streak, som også giver dig kills. Men jeg føler bare, at den er rigtig god her på, så man får lidt nemmere ved rent faktisk at opnå de andre streaks. Fordi det kræver jo en del point faktisk. Det er ærligt talt ikke så nemt at få de andre streaks. Så den her hater, den giver dig virkelig en god hjælp. Og når du så først kommer op og får din raps og din mothership, så går det galt, kan jeg godt love dig for. Så har det enemy holdet ikke en chance. Så det her, det var sådan set de tre scorestreak setup, som jeg vil anbefale, at du bruger i Black Ops 3. Jeg vil rigtig gerne høre nede i kommentarerne, hvad dit yndlings scorestreak setup er, og om du kunne bruge de her tips til noget. Jamen smid et like på videoen, det vil jeg være rigtig, rigtig, rigtig glad for. Jeg håber som sagt, du kan bruge tipsene til noget. Og lad mig endelig høre i kommentarerne, hvad dit egen yndlings scorestreak setup er i Black Ops 3. Tak fordi du gad at kigge med. Husk at klikke like på videoen, hvis du nød den. Vi ses i min næste video. Hej hej.